En Christianshavnerovn, det er noget, der har med gasolin at gøre. Ampex køreapparat, værsgo. Altså det, jeg godt kan lide ved det er som sagt, at det er en blandet landhandel. Men jeg kan også godt lide, at det alligevel er lidt mere sådan nær. Det er sådan mere, der går lidt landsby i den, ikke? Og vi klamrer os benhårdt til romantikken. Jeg er et bymenneske, og samtidig er jeg inderst inde en bondeknold. Jeg er jo opvokset langt ude på landet som bonde, og det vil sige, at jeg kan egentlig godt lide sådan landsby-idyl, som der er noget af her på Christianshavn. Altså, jeg har stort set boet på både hele tiden. Og grunden til, at det blev Christianshavn, det er fordi, at det jo i mange, mange år, der var Christianshavn det eneste sted, hvor der lå sådan en både tilfældigt oplagt. Hvis man bor på Christianshavn, så er man stolt af at bo på Christianshavn. Hvis man bor på Christiania, så er man stolt af at bo på Christiania. Og man er også stolt af at være Christianshavner, selvom man bor på Christiania. Jeg tror godt, jeg kan sige, at jeg er rigtig god. Fordi ellers har jeg nok ikke haft en salon i 10 år. Så kan man godt tillade sig at være lidt strid og kostbar. Og det er jeg så. Der er kun én lov her, og der er kun én Gud i min salon, og det er mig. Hvis man skal være en præst, der bliver benyttet på Christianshavn, så skal man også have den her forståelse for at have sådan en lidt sjov, enkel, men også skæv tilgang til det at være præst i folkekirken. Og man må godt være lidt farverig. Man kan godt tillade sig at tage lidt flere farver op på paletten som præst. Og det er jo en frihed, som man skal være meget glad for. Der er flyttet en masse forfattere, journalister, skuespillere, kunstnere. Så jeg mener ikke, den, der bor på Christianshavn, er repræsentative danskere. Christianshavn er ikke anderledes mennesker end alle andre. Man kan sige, at koncentrationen af spændende mennesker er måske lidt større her, fordi bydelen ikke er særlig stor. Jeg kender et par stykker, der laver teater her, og jeg kender nogen, der arbejder med fotografi, og nogen, der maler og sådan noget. Jo, der er der nogle mennesker, som er lidt tiltrukket af det der med æstetikken, ikke? Der er enormt pænt her, ikke? Nogle steder der er pænt, ikke? Og du kan gå ned ved vandet, og de er ved at brolægge det og føre det tilbage til fordrumstider, ikke? Med brosten lige ud til vandet, og det ser knaldgodt ud, ikke? Så selvfølgelig er der nogle folk, der sådan, når du snakker om kunstneriske dimensioner, om der er et særligt kunstnerisk miljø, så har folk, der arbejder med kunst på en eller anden måde, jo altid sådan været tiltrukket af æstetik og sådan plus minus og i forskellige retninger og boldgader. Har man brug for en kunstner, så er det her, man går. Og det er måske derfor, jeg har en del kunstnere som kunder. Der er der nogen, der laver noget, og det er da fint, men det er jo ikke sådan, det er jo ikke sådan fuldstændig intens kunstnerisk, hvor man får en stor forløsning, når man går ud af sine fløjter, eller sådan, hvor der er sådan en stor fællesskabsfølelse over, at man skaber noget, der bliver skabt, og der bliver gjort. Altså, det er måske lige at spille rollen en anelse i overdrevet, ikke? Det er sådan, hvad skal vi sige, overklasse rabalderstræd. Jeg er klart bevidst om, at jeg bor i et af de dyreste områder af København. Det ville Christianshavnerne ikke have sagt for 15 år siden. Det vil sige, at de bor i et af de mest charmerende steder i København. Det er Danmarks dyreste grund, Christiansø. Og her koster en lejlighed 10-12.000 kroner i leje per måned. De nye rige udgør efterhånden en ret stor del af Christianshavn. Men okay, det er jo Christiansø. Det har ikke så meget med Christianshavn at gøre, men vi kommer til at være naboer. Og man kan jo ikke være så uforskammet, som man siger, at alle tjener penge og røvkedelige. Men der er jo, hvis man skal være en smule uforskammet, så kan man godt sige, at der er sådan en tendens til, at rigtig mange mennesker, der tjener rigtig mange penge, rimelig ofte ikke er de mest sådan, hvad kan man sige, skal det være så uforskammet at sige festlige mennesker, ikke? Altså jeg synes, det er fedt, der er kommet Libe herover til Christianshavn, fordi det laver en anden ting i vores miljø.
det pusser vores miljø lidt af. Det gør det lidt pænere. Og det får måske de sociale hoveder, der godt kan være herude, til at være mindre synlige. Altså, jeg kan da godt befrygte nogle gange, at det vil blive så frygteligt afrettet og nydeligt, du ved, så det kan blive så tordende kedsommeligt at være her, så man ikke kan holde det ud, ikke? Og når man snakker om, at Christianshavn før i tiden var noget helt andet, ja, det var det. Men jeg mener ikke, at det er blevet til det værre. Tværtimod. Der er nok en eller anden form for oplevelse af, at hvis man går i hundene på Christianshavn og ser lidt pittoresk ud og sidder nede på boldværket og drikker bajer, så hører det ligesom med til charmen om Christianshavn, og det er jo en charme på nogle andres bekostning. Det var, hvor jeg boede før, der var der en dame, der boede i gården lige ved siden af, ikke? Sådan en dame, som kom fra det grønne område, havde fået en charmerende 1800-tallet, sat i stand og fået nogle af møblerne rykket ind op for det grønne område, ikke? Altså sådan en dame har jeg set på gaderne, og jeg kan se, at hun drikker som en hul i helvede, ikke? Altså, jeg tror decideret, at damen har et alkoholmisbrug eller problem, ikke? Og når jeg ser hende på gaden, så går hun jo ikke i hundene på samme måde, som dem der kommer ned med en ud af kroppen oplevelse, ned af tøjet, der kommer inden fra baren ved siden af, vel? Som sejler rundt, du ved, ikke? Og går enormt dårligt tøj og nedslidte tænder, ikke? Der er jo også masser af stakkels mennesker, som bliver opsuget over på Christiania, før hvor skulle de ellers være. Christiania er jo også et sted, hvor der bor folk med psykiske sygdomme. Du ser det ikke ude i samfundet, fordi der bliver det gemt væk. Ind på hospitaler, ind i institutioner. På Christiania ser du åbenlys lidelse, fordi vi gemmer dem ikke væk. Men der er ikke nogen forskel, de findes begge steder. Så jeg tror, at det der med at gå i hundene, det kan man fandme gøre på forskellige måder. Og jeg tror, at forskellige befolkningsgrupper går i hundene på forskellige måder. Men det handler nok dybest set om det samme. Noget med ikke at kunne rigtig håndtere virkeligheden, og noget med at være ensom, og noget med ikke at passe ind i virkeligheden, og noget med at miste evnen til at forholde sig til andre mennesker. Det tror jeg, mange mennesker på tværs af økonomiske og sociale skel kan kende. Der bor alle slags mennesker på Christianshavn. Både de rige og de fattige, og de dygtige og de ikke dygtige. Der bor alt. Jeg synes, det er fedt, at vi er her alle sammen. Og jeg synes, at jeg kan godt lide den mangfoldighed. Lige her i hjørnet, der har vi Ure Turban Olsen, som han så køn hedder. En pakistansk mand, der har kiosken. Vi har også en mand lige herovre i kælderen fra Libanon, der laver falafel, ikke? Så der er lidt gang i det, men der er ikke mange, du ved, folk af anden etnisk herkomst end dansk. Man hører nogle steder fra, at christianshavnerne skulle være mere tolerante end andre dele af byen, for eksempel. Og det tror jeg er noget vrøvl. Det er kun christianshavnerne, der har den idé. Fordi hvis man kigger på folketingsvalget, for eksempel, ikke, så er de flygtninge-indvandrervenlige partier, de er jo overrepræsenteret på Christianshavn. Men der bor til gengæld heller ikke nogen flygtninge-indvandrere herude. Det kan man så undre sig over. Indvandringen er ikke rigtig kommet hertil, og det er egentlig lidt synd. Vi mangler nogle indvandrerbutikker og lidt mere etnisk blanding. Tolerancen her har også noget at gøre med, at mange af dem, der bor her, er intellektuelle og har sådan et intellektuelt forhold til indvandrere, flygtninge og tolerance. De er lidt for højdragende og for velmenende og for politisk korrekte. Ikke noget med, at fordi man flytter ud til Christianshavn, så får man en bestemt holdning til en eller anden ting. Forhåbentlig da ikke. For mig der er Christianshavn noget med noget vand og nogle huse, der nogle steder er pæne, og nogle steder ser det ud af helvede til. Og så er det mest og først og fremmest noget med nogle mennesker. Altså. Jeg tror, der er noget om, at ikke engang Christianshavn er altid Christianshavner. Jeg kan ikke forestille mig at flytte herfra. Et brudepar, der sidder inde hos mig for nogle år siden. Og så siger brudeparret, de var begge to Christianshavner. Så siger de, ja, vi kommer lidt for sent, for vi har været helt inde i magasin. Det er meget Christianshavn. Skibet hedder
hedder Christianshavns Kanal. Venner, jeg har sejlet i mange, mange år.